Velkommen til Operation J. Mit navn er Ibe Støving, og jeg er aftensvært. Udsendelsen i dag kommer til at handle om sælgers misligeholdelse og skjulte defekter på Mac-computeren. Vi har i dag modtaget en henvendelse fra Katrine Hansen inden fra Frederiksberg. Hun er blevet snudt af Lars Petersen, og det er hende, vi vil komme over og høre hendes historie nu. Hej, jeg hedder Katrine. Sidste uge var jeg inde og gå i København med min søde veninde. Jeg fandt den her super fede MacBook-computer, der var på tilbud i en endnu federe butik. Så lækker. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke? Jeg så de her fede stiletter sidste gang, og jeg tænkte, jeg har ikke noget internet, og ikke nogen computer, eller den er i hvert fald gået i stykker, tror jeg. Så jeg tænkte, jeg køber en ny Mac-computer, og jeg går hjem og glæder mig helt vildt til at købe de her stiletter. Og hvad sker der så? Jeg følger brugsens anvisning, eller hvad den hedder, og jeg gør alt for at få dem til at virke, og jeg prøver at trykke på den der knap, startknappen, tror jeg det hedder, og der sker bare ingenting. Den er bare død, fuldstændig kaput. Og så tænker jeg bare, det kan bare ikke være rigtigt det her. Og så, så jeg kom ned til Lars Olesen og kræver penge tilbage. Og men nej, han nægter og siger, det er min egen fejl, jeg har nok tabt den. Men helt ærligt, ligner jeg ikke, der kan tage en computer? Nej, det tror jeg snart ikke, vel? Så jeg siger, jeg vil have penge tilbage. Og han nægter bare fuldstændig. Så, ja. Hej Lars. Mit navn er Ibe Støving, og jeg kommer fra Operation J. Jeg har i dag modtaget en henvendelse fra en af dine tidligere kunder, som påstår, at du har solgt hende en defekt computer. Må du være, jeg har kun nye computere. Jeg sælger intet defekt herinde, og det kan jeg lige så godt slå fast med det samme. Men prøv at høre, ifølge køber har hun adskillige gange prøvet at kontakte dig, men uden noget held. Hun har været nede i din butik, og hun har taget sin computer med, og der sagde du, at det var hende selv, der havde forårsaget den her defekt på computeren. Men hvad har du at sige til det? Ja, prøv at høre. Jeg kan godt huske historien, og vi har taget den. Hun har ikke opfyldt sin undersøgelsespligt, hvilket der står, når der er, og hvilket jeg også har nævnt for hende, når der er, hun har været nede og købt sin computer. Det har vi fået afklaret. Jamen prøv at høre, da vi i den her situation snakker om forbrugerkøb, og hun var nede og klage inden rimelig tid, så har hun altså opfyldt sin undersøgelsespligt. Der får hun altså rettigheder til at hæve købet. Så hvad er det? Jeg har slet ikke tid til at snakke med dig. Jeg har en kunder i butikken, jeg skal have solgt nogle nye computere. Så det har jeg ikke tid til. Vi vil vende tilbage, Lars, og tak for din tid. Det er super. Efter at have hørt Katrines historie, er det tydeligt at se, at det er sælgers misligeholdelse. Da det er en usynlig mangel, fortaber køberen sig ikke misligeholdelsesbeføjelserne. Ifølge paragraf 42 og 43 kan køber hæve beløbet, da sælger har leveret en mangelfuld vare. Det vil sige, at Katrine burde få lov til at hæve sit køb uden yderligere problemer. Vi har nu modtaget endnu en henvendelse fra Åse, som påstår, at hun også har fået leveret en mangelfuld vare. Vi vil nu køre hjem til Åse og høre hendes side af sagen. Ja, her forleden dag, der var jeg nede hos Lars Petersen, nede på hjørnet, fordi jeg skulle ned og have en ny computer, eller hvad det nu er, de unge kalder det. Og så, jeg havde købt den, og jeg kom hjem, og den virkede fint de første par gange, jeg brugte den. Men så her forleden dag, der skulle jeg så ordne mine værdipapirer. Og jeg havde stillet dem oven på mine værdipapirer. Men så lige pludselig så blev den varm, og der gik brand i det hele, og jeg blev bare så forskrækket, og så... Okay, jeg skal lige trykke. Og så min hjemmehjælper, jeg kom til at kaste med hen på hende, og hun blev også brændt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Okay. Ja, men jeg synes bare ikke, det er i orden. Og altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, og min computer er brændt, og mine værdipapirer, de er der heller ikke mere. Hvad med min hjemmehjælper, som har fået brændt hele sin arm? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi har nu været hjemme hos Åse, som kræver erstatning for hendes brændte værdipapirer og hendes hjemmepleje skoldede arm. Vi vil nu til over konfrontere Lars med dette og høre, hvad han har at sige til sagen. Nu vil jeg ringe til Lars for at høre, hvad han har at sige.
Hej Lars, det er Ibe Støving fra Operation J. Jeg ringer, da vi har modtaget en ny henvendelse. Vi har modtaget angående endnu en Mac-computer, som du har solgt til en køber. Hun påstår, at efter 3. gang, hun har brugt sin computer, har resulteret i, at der er gået ild til den, og derefter har sat ild til hendes værdipapir og hendes hjemmeplejes arm. Hun har krævet erstatning, men uden resultat. Hvad er din kommentar til dette, Lars? Jeg kender intet til det. Jeg har intet med det. Nej, men hun siger... men hun siger, at hun har været nede i din forretning og købt den her computer for dig. Og efter hun er kommet hjem og har Jeg finder mig ikke det der. Du skal ikke ringe og chikanere mig. Jeg har ikke sagt noget. Jeg kender intet til den der sag. Nej, men Lars, du kan godt høre, at der ikke er en køber, der ringer og henvender sig til os og lyver os direkte op i hovedet. Derfor... Nej, hør! Han læser på. Ja, vi vender tilbage. Vi står nu hjemme hos Carsten, som er kommet med den 3. henvendelse om klager mod Lars Petersen. Vi vil nu gå ind og høre hans side af sagen. Ja, her for 2 måneder siden, der var jeg nede for at købe en ny computer. Og det var ikke på lager, sagde han. Og så sagde han, fint nok, men så vil jeg godt bare bestille den. Og så, vi afklarede det, og vi betaler og sådan noget. Og han sagde, ja, men den kommer hjem om en uge. Der har du en ny computer. Fint nok, tænkte jeg. Det er fedt. Og så kom jeg hjem, og der gik flere dage. Først så gik der en uge, og jeg var nede for at rykke. Og så sagde han, ja, men det var fordi, der lige var sket en fejl, og i og å. Og han havde så mange undskyldninger. Og så afklarede vi det igen, og fint nok, jeg tog hjem. Og så gik der endnu længere tid, så prøvede jeg at ringe derned, og han blev ved med at sige, jamen den er på vej. Og så, ja, nu er der så gået 2 måneder, og jeg har stadigvæk ikke set synet af den her computer. Jeg synes bare, det er for dårligt, for jeg har jo betalt 10.000 for den, og hvor fanden er mine penge, hvor fanden er min computer? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, så nu har jeg bare tænkt mig, at jeg vil godt have det køb. Så, ja. Vi sidder nu i bilen på vej hjem til Lars for at finde ud af, hvad han egentlig har at sige til sagen. Der er han sgu da! Det er ham! Ud! Lars! Vent, Lars! Du har mødt mig før, jeg hedder Ibe Støving. Jeg kommer fra Operation J. Jeg kender ikke noget til det. Jeg kender ikke noget til det. Vi har modtaget 3 henvendelser fra forskellige kunder. Jeg har ikke kommentar til det. At du har sluttet med det fægte computer. Jeg har ikke noget kommentar til det. Hvad? Vi har nu opfulgt de 3 sager og er kommet frem til følgende domme. Katrine, som er vores første køber, der henvendte sig til os, der har Lars misligholdt salget på en ny MacBook, som i virkeligheden var brugt. Katrine har haft undersøgelsespligt, og efter hun reagerede inden for rimelig tid, som i dette tilfælde var 2 uger, har hun overholdt sin undersøgelsespligt. Katrine kan hæve det, manglen er væsentlig, og eftersom Lars har handlet svigagtigt. Så havde vi køber 2, som var Åse. Lars har solgt en computer, der har forårsaget en brænding af Åses værdipapir og en hjemmeplejes arm. Åse kræver erstatning for værdipapirerne og hjemmeplejen, og eftersom der er tale om specieskøb, er Lars ansvarlig efter culpa-reglen. Åse har lagt værdipapirerne under computeren, som man må formode at være simpel uagtsomhed. Derudover er han en årsag i sagen til skaden, og der er derfor kausalitet. Åses værdipapir er en nær følge af handling, hvilket vil sige adekvens, og derfor skal Lars erstatte værdipapirerne. Dog er hjemmeplejen en fjern følge af handlingen, og Lars har ingen indflydelse der og skal derfor ikke have erstatning. Derefter har vi 3. køber, Carsten. Jamen, Lars har solgt en MacBook, men har en længere periode udsat levering af den, der er her tale om sælgers mangelfuld levering. Carsten ønsker derved at hæve beløbet, og eftersom besindelsen er væsentlig, kan Carsten hæve eller have påkrav på levering, da der er tale om et forbrugerkøb. Det var alt, vi havde i dag for Operation J. Vi vender straks tilbage.